Hej, jeg skal lave en definition af sinus, cosinus og tangents. Og det vil jeg gerne gøre inde i enhedscirklen, så den prøver jeg lige at tegne så godt jeg kan. Agtigt. Ja. Og nu laver jeg en y eller en x og en y-akse. Og den har jo så, det der er med enhedscirklen, det er at radius er altså 1. Ja, så er den. Ja. Og jeg vil gerne finde ud af, eller jeg vil gerne definere cosinus, sinus og tangents. Og for det så skal vi have en vinkel. Og det kunne fx tegne den her. Så har vi en vinkel her. Kalder den B. Det cosinus er, det er tal, vi kan aflæse, når vi tager og sætter en streg fra periferien, hvor at vinklen skær til x-aksen. Så det er altså cosinus til v, som ligger her. Så den kan man meget nemt aflæse. Sinus, den aflæser man ved at tage fra periferien og så ind på x-aksen. Eller på y-aksen måske. Så en cirkel, altså vandret ind på y-aksen fra det her punkt, hvor den skær periferien. Og der får vi så sinus til v. Tangents er lidt mere besværligt. Der skal man lave en tangent, som går her. Og en tangent, den skærer kun et sted. Og det sted, den skærer, det er lige på periferien her, på yderste på x-aksen. Og tangents kan man så aflæse ved at finde stedet, hvor at vores vinkelstreg her, den går op og skærer med vores tangent, vi har lavet, og så ind på y-aksen. Så vi finder altså, hvor den skærer et sted heroppe, og så går ind på y-aksen, og så aflæser vi, og så finder vi ud af tangents til v. Ja. Og det var egentlig det, der var definitionen på tangent, sinus og cosinus.